Anders, må vi spørge dig med et spørgsmål? Ja, selvfølgelig. Hvor mange videoer har på din Instagram? 1000 måske eller sådan noget. Ja. Det tror jeg. Men også på din egen Instagram? Jeg vil være helt ærlig at sige, det var faktisk også kun Nico, der sagde, prøv at lave det til højre. Det var sygt, er det ikke det? Jo, men jeg vil gerne være mere kendt. Det kommer til at ske nu. Jeg har betalt for at komme her. Hvad er det livs for, for eksempel? Det er sort. Sort. Ja. Og min yndlingsnivret er buffet. Tak til Brimmernets. Ja. For farven i hvert fald. Det er meget sort.